Jeg hedder Conny Nielsen og er 65 år og står bare og hygger mig med at male. Det er så anden gang, jeg har fået chancen for at udstille, og ja, så må vi tage det derfra og se, hvad der kommer ud af det. Ja, du laver jo mange forskellige motiver. Hvor finder du dem henne? Ja, det er sådan, jeg går og kigger lidt, så falder jeg over en eller anden lille ting, og så det er svært at sige. Det er alle vejen, faktisk. Så du henter måske også inspiration i dag hernede hos os? Det er ikke umuligt. Nu blandt andet de danserinde dernede er meget søde og sådan noget, så det kunne jeg godt finde på. Ja. Du har mange forskellige stilarter også. Er det sådan, at du er ved at arbejde hen imod en, eller kan du bare godt lide at gøre på mange forskellige måder? Ja, jeg har ikke nogen bestemt måde, fordi det har aldrig været min intention at udstille. Så det er bare, hvad jeg falder over. Synes du så, det er sjovt at udstille? Jeg synes nogle gange, det er lidt pinligt. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Men altså, på den anden side er det da også spændende. Det er det da. Du siger også, at du har solgt nogle enkelte billeder. Ja. Er det et savn, man får bagefter, eller er du bare glad? Det er begge dele, faktisk. Fordi selvfølgelig er jeg glad for, at jeg kommer af med nogle af dem, men altså, det er jo selvfølgelig også nogle gange, man tænker på, hold da op. Så det er sådan lidt af begge dele. Du fortalte mig, at det var din mand, der fik dig til at udstille hernede. Hvordan fik han dig overtalt til det så? Jamen, han begyndte bare at pakke billederne hjemme i bilen, og så sagde han, vil du med, eller vil du ikke med, og så kørte vi. Og så kom vi herned, og så var det heldigt, at så Sigurd ville hænge dem op. Så det var sådan bare heldig i uheld. Maler du derhjemme i stuen, eller har du et andet sted? Nej, jeg står hjemme i køkkenet. Du har et billede, hvor du har lagt noget metal ind herovre. Ja. Hvordan gør du det? Jamen, det bliver lagt ned i det våde akrylmaling og så. Hvor får du metallet fra? Det er bare noget, hvad hedder det, staniol? Almindelig køkkenstaniol? Det er det. Det er meget spændende. Tak skal du have, Conny. Tak skal du have.